Anne Slot Sørensen, hvilke forventninger har du til jazzugen her? Jamen, jeg skal hygge mig lidt med nogle venner og høre lidt forskellig jazz. Og plejer I at være med? Ja, det gør vi faktisk. Vi er en gruppe, der er ret interesseret i jazz, og så plejer vi lige at tage noget forbi og høre lidt. Og i år, der fejrer festivalen jo 30 års fødselsdag, og det må egentlig sige, at det er flot. Ja, det er virkelig mange år, den har været i gang. Jeg troede heller ikke, det var så lang tid, faktisk. Nu er jazz jo mange ting. Hvilken slags jazz interesserer du dig især for? Jeg kan godt lide den lidt gammeldags jazz. Ikke det der nye fusionsjazz og sådan noget, men den gamle slags. Hvorfra tror du egentlig, at du har fået interessen? Jeg tror, det stammer måske lidt fra mine forældre. De har også været glade for at høre jazz på gamle LP-plader og sådan noget, så jeg tror, det kommer lidt derfra. Har I så sat jer lidt ind i programmet, sådan for hvad der skal ske i løbet af ugen? Ja, en smule. Der er nogle bands, vi skal høre her i dag. Og så også, måske hvis vi kan nå det søndag. Ellers så skal vi lige holde lidt ferie også. Så. Men jeg vil sige tak for det lille, korte interview her, og i mellemtiden så er veninden kommet til, også kan jeg se. Ja, nu er der kommet øl på bordet. I må have en rigtig god aften og dag. Tak, mange tak. Fra tidlig formiddag til sen aften lyder der i denne tid glad jazz på spillestederne i Smilets by Aarhus, for jazzfestivalen er over os. Lad os tage en tur ind til den indre by. Og Morten, du står med programmet i hånden for jazzugen. Har du bestemt dig? Altså, jeg kigger meget efter det traditionelle jazz, New Orleans jazz, fordi det har altid interesseret mig. Og nu er du stået op her hos Anders, og der er musik her i baggrunden. Var det noget for dig? Absolut. Ja. Jeg kan vældig godt lide den stil, de spiller der med. Ja. Interessen fra jazz, eller fra jazz, hvor kommer den fra? Den har jeg haft i 50 år, så det ved jeg ikke. Jamen altså, lige siden jeg var dreng, så havde jeg været glad for traditionel jazz, kan man sige. Hvor oplevede du jazzen henne første gang? Jeg tror, det var på fester på Herning Gymnasium, hvor der samtidig kom nogen og spillede sådan noget som det her. Dengang lyttede vi også meget til Louis Armstrong. Altså, det hele det begyndte ved, at Musikhuset tog initiativ til at skabe en jazzfestival, og den skulle så være international, fordi hvorfor skulle vi ellers lave det? Og på det tidspunkt var jeg ansat i Musikhuset og var leder af arrangementsafdelingen, men der var sådan set kun én ansat, og det var mig. Og så det jo blev etableret simpelthen ved, at sammen med Jørgen Rossing og Paul Koch, men det var som sagt Rossing og jeg, der ligesom trak læsset. Og var det, at vi også investerede en masse penge i kunstnere det første år fra Musikhusets side. Men vi inviterer simpelthen byens spillesteder, altså som Bent Jøj og Klyver og alle de andre, simpelthen ind til et møde og sagde, at vi havde fundet ud af, at vi gerne vil lave en international jazzfestival, fordi der som sagt ikke skete så meget i byen om sommeren. Og hvis de ellers ville støtte op og lave koncerter på deres egne spillesteder, så skulle vi nok sørge for at få det markedsført og få trykt program og få lavet plakater og t-shirts og alle de der ting. Og det gik de med på, så jeg tror, der var en 14 forskellige spillesteder det første år. Og vi var også både i Tivoli Friheden og på Klostertorvet og på Bispetorvet, også fra Musikhuset af det første år. Yeah. Så det var sådan, det hele det begyndte og tog sin form. Og vi havde 76 koncerter det første år. Yeah. Og her er der et aktuelt billede af folkene bag jazzen i Aarhus i dag. Fra venstre er det formanden for jazzfestivalen Mads Kær. Så følger Nikolaj Klyver, der er pladsmand på Klostertorvet. Og så er det Jes Halding, der er bestyrelsesmedlem for Aarhus Jazz Festival, og også med i Aarhus Jazzselskab. Og endelig er det Kirstine Bavning, der er frivillig. Vi slutter vores lille jazzreportage på Klostertorv, hvor det aarhusianske band Hutna optrådte.